Og jeg skal også huske på, at det er det, uden at få det, er en metode B, noget skal betyde, hvis man har meget fri igen, så får man projekterne ud. Så skal jeg huske uden at få, at man skal selv varme sin hest op, hvis man er på privat hest, så er det ikke andre, der får varme hesten op, når man kun er ude og tage at skille hesten af. Det er diskriminationsgrund, hvis man får andre til at varme hesten op. Så er der en vigtig funktion også, det er, at jeg opfordrer publikum til at blive hele dagen. Vi har en meget spændende springstafet senere, og vi har også en spændende barmark senere. Men det er muligheden for at blive til en ridsporten hele dagen. Du skal vente med at starte, der er fløjtet. Og vi vil gerne se Mille i sidste i dommerkornet. På banen i øjeblikket har vi Amanda Kaskisen på Gameboy og Amanda Kaskisen. Og Ringgolden i Ja, og det var en flot nummer til Amanda Kaskisen.